Morgen. Nu har vi så Run With People klar her lørdag den, jeg ved ikke hvad dagen er. Men her er vi, og vi skal ud på en lille løbetur på 14-16 km sammen med nogle andre. Ja. Og de kommer lidt senere, og så fanger vi dem. Ja. Hvad fanden er nu det? Det er dokumentation for, at man kommer for sent. Hej Jens. Hey. Det var dig, der planlagde dagen, ikke? Ja, ham der er tømmermand. Det er korrekt. Ja, du var tømmermand. For 3 timer siden gik jeg i seng. Nå, jamen, så er det okay, du kommer for sent. Hvor meget kommer du for sent? Kan du få et stykker med? Okay, drengene med tømmermand skal ind og have gel. Jeg ved ikke, om de skal smøre det i skridt, eller de skal spise det. Nu venter vi jo så på hold B. Ja. Men hvad er der skal være det? Hvorfor er de bagefter? For meget narko, tror jeg. Eller for lidt. Okay. Enten for lidt eller for meget narko. Nå, men nu vi er ude at løbe sammen, så vi venter på dem. I kan se, det kommer dernede et sted. Så er vi halvvejs 8 km. ude på lang linje ved fyrtårnet. Og Høs autoliner. Og det er en dejlig dag. Så er vi færdige med dagens opvarmning. Og vi har løbet 14 km og er halvvejs igennem dagens træning. Hvad skal I så nu? Nu løber vi Nu starter vi med at løbe. Nu starter vi med at løbe. Nu løber vi Søndermarken og løber baktræning. Opvarmning. God opvarmning. High five, tak for turen. Tak for det, var fantastisk. Tak for turen. Tak skal I have. Altid også. Ja.